Der var intet i det selskab. Hvad har I lavet? Hvad har I udviklet? For 19 millioner kroner. Jeg sad bare derhjemme i min vindueskarm helt alene og græd. Hvis du er et almindeligt menneske, så tænker du bare, at der er ikke nogen ejere, der er villige til at synke deres egen skude. For mig er det sådan en retfærdighedssans. Du får ikke lov at stjæle noget fra mig. Du ejer ikke mig, bare fordi du har investeret i mit selskab. I mine øjne har et selskab kun grund til at eksistere, hvis det skaber penge. Hvad kan Musk-familiens selskaber gøre for SpaceTech Danmark? Og jeg var bare sådan, what? Hvem bygger fremtiden, før resten af os opdager, at vi har brug for den? Hvor mange gange skal man rejse sig, før det lykkes? Hvornår er det bliver dyrere at give op, end at fortsætte? Du lytter til Afkørsel til Mælkevejen. I hver episode der tager vi et pitstop i universets fascinerende landskab, møder mennesket bag eksperten og hører om de sving, omveje og fartbom, der har formet deres vej mod stjernerne. Jeg er Nisha Aya, astrofysiker og din vært for denne podcast. Hop hen, vi kører nu! Hvordan forestiller du dig egentlig en direktør for en dansk rumvirksomhed? Jeg kommer som jeg sidder med fødderne op til næsten alle møder. Altså, folk er sådan, har du lige taget skoene af i vores mødelokale? Ja. I dag der møder vi Sheila Christiansen, rumingeniør, iværksætter og stifter af Sheelex, en dansk rumvirksomhed, der udvikler teknologi, som holder mennesker og data forbundet, selv når traditionelle netværk ikke slår til. For eksempel MacGyver. Jeg var helt vildt forelsket i MacGyver, men min første kærlighed, det var Superman. Og jeg troede også, S'et stod for Sheila. Den her sæson handler om det danske rumøkosystem. Vi har mødt forskerne på universiteterne, rumkontoret i Uddannelses- og Forskningsministeriet og ESA Big Denmark, der hjælper nye rumvirksomheder på vej. Men hvordan ser historien ud fra den anden side? For dem, der faktisk skal bygge virksomhederne. Det her, det er historien om Sheila. Aren't you staff? I said, no, I'm a VIP. Well, because aren't you the one delivering the coffee? I'm a speaker. You actually flew all the way to Switzerland to hear me talk. Sheila hører til i rummet. Om du kan forestille dig det, eller ej. Hvad skal jeg have på? Yeah. Hvad skal man have på for at få respekt? Hun drømte aldrig om at blive direktør. Hun var optaget af at finde en løsning. Man tænker normalt, at det er de rationelle mennesker, der bevarer samfundet, ikke? Men det kræver faktisk, at vi har en eller anden weirdo en gang imellem, som tænker, hvordan kan vi løse det problem på en anden måde? Men hvor langt er Sheila villig til at gå? Jeg er ikke sej. Jeg er ikke stærk. Jeg har en vision. Jeg har et mål. En korkprop. Hvis du ser dig selv være på månen, don't stop till you get there. Sheila, kan du fortælle om første gang, du ligesom bliver fascineret af rummet, hvis du tager os helt tilbage i tiden? Jamen, jeg var faktisk ikke særlig gammel. Jeg var været 3, 4, max 5 år. Den alder, hvor du fik læst historie op, hvor der kun var 2 sætninger per side, og mest billeder. Så jeg var hjemmesyg, og min farfar læste den her bog for mig. Det var en bog, jeg havde fået læst ofte. Den hedder et eller andet med de første mænd på månen. Men der er et billede, jeg husker det meget klart og tydeligt. Det er helt mørk baggrund, og de er på månens overflade. Jorden var hvid, og baggrunden var helt sort, og de havde hvide dragter på. Jeg var ikke gammel nok til at vide, at det var noget udstyr, men som om de var på en legeplads, som om det var en speciel gynge, hvor man skulle have noget særligt tøj på, eller ligesom når du er ude i svømmehallen, så skulle du have svømmedragt på. Så jeg kunne godt fornemme, at det var et eller andet specielt ved der, hvor de var, at de skulle have de der dragter på. På det billede, der er de lidt oppe i luften, og den ene er sådan lidt tiltet. Jeg har sådan en lidt fotografisk hukommelse, så jeg kan nærmest se billedet fra mig. Og så spørger jeg, hvor er de henne, eller hvad laver de? Og så flere forklarede, at de er på månen, og grunden til, at de er sådan lidt oppe i luften, det er fordi, at der er noget, der hedder tyngdekraft her på jorden, og på månen er der ikke lige så meget af det. Så når du tager et skridt på månen, så kommer du lidt op og flyve,
før du lander igen. Og jeg var bare så, wow, altså det lyder helt vildt fedt. Ja. Og det var nok også i den alder, hvor man havde set Peter Plys bøgerne, og hvor han kan flyve med en paraply, hvis han hopper ud af et vindue. Altså jeg var stadig lille nok til at have de der flyvedrømme. Så det var det, der gjorde det for mig. Det var den der vægtløse tilstand, og det var et nyt miljø, man kunne undersøge. Ligesom at dykke ned under havet med en snorkel og se, hvad der er under vandet. Sådan en slags barn har jeg altid været. Men jeg læste et eller andet sted det der med, at du havde fået at vide, fordi du så begyndte at dagdrømme om at være astronaut. Jeg læste bare et eller andet sted, at du så havde fået at vide af din onkel eller sådan noget. Det var ikke min onkel, men det var min fars ven. Han var brandmand, og han står i min stue, mit barndomshjem. Og så havde vi sådan nogle reoler nede for enden af stuen. Dengang havde min leksikon, så det var tit, at jeg var dernede med et åbent skab og med et leksikon. Og så står han op, og jeg er jo ikke særlig høj. Jeg tror, jeg er sådan 4-5 år. Så jeg går her måske lige til lovet. Og så spørger han mig, hvad jeg gerne vil være, når jeg bliver stor. Og så ser jeg astronaut. Og han griner lidt. Som om det er sødt, du ved. Det kan piger jo ikke blive. Og jeg kan bare huske, jeg havde den her drøm, sådan, der er en, der spørger, hvad vil du gerne være? Og jeg havde de der billeder af månen. Du havde altså ikke visionen. Ja, jeg havde lavet visionen. Så jeg skulle bare derop. Jeg skulle bare finde ud af, hvordan jeg kommer derop, ikke? Men jeg skal jo nok komme derop. Ja. Altså, det var sådan, jeg havde det i mit hoved. Og da han gjorde det, det var ligesom, om nogen slukkede lyset inde i stuen. Han slukkede bare for den drøm, altså. Ja. Den kommer så tilbage senere. Men du stoppede med at drømme om det lige på det tidspunkt? Det er et sjovt spørgsmål, fordi jeg kan huske, at jeg blev ved med at dyrke rummet. Min yndlingsbøger, den er simpelthen så slidt. Du kan se, hvor jeg har kørt fingeren hen over teksten. Altså, ej, hvor vildt. Og jeg kendte alt i den bog, ind og ud. Mit mål var at vide alt, der stod i den bog. Fordi ellers så var jeg jo ikke bedste venner med rummet. Der var sådan en loyalitet, og jeg havde sådan mit eget særlige forhold til det. Jeg tror, det var ikke noget, jeg delte med nogle veninder eller noget. Så det har jeg blevet ved med at fortsætte i, men så på et tidspunkt begyndte jeg at tænke på at blive arkitekt. Jeg kunne godt lide ham, Frank Lloyd Wright, og så tænkte jeg, det var også vildt fedt. Jeg kunne designe sådan nogle bygninger. Det var lidt kortvarigt, det var sådan 1 år eller 2. Ja. Men hvordan var du dengang som barn? Jamen, jeg var jo sådan en, min storebror sagde, ej søs, nu kravler du for højt, så højt må du ikke kravle. Hvor jeg så kravlede ned og gik ind og spurgte min mor og far, om det var sandt, om vi havde en regel for, hvor højt vi måtte klatre i træer, ikke? Så sagde de, nej, det er bare din storebror, der er jaloux, fordi han ikke kan klatre lige så højt som dig, og så skal han lade som om du ikke må, ikke? Jo. Så var jeg rimelig skarp til matematik. Vi stod nede i slikmutter, og jeg kunne godt lide at lægge sammen. Vi skal have 5 af nummer 10, og 2 af nummer 3, og nogle af dem kostede 5 øre, og nogle af dem kostede 25 øre, og noget kostede 45 øre, og vi havde måske fået en 10 eller en 20 hver, vi måtte bruge. Og så kunne jeg fortælle om, hvor meget det blev. For mig var det sådan en challenge, et puslespil. Og så fortælle damen, hvor meget jeg skulle have tilbage. Og min storebror var jo 4 år ældre end mig, og han kunne ikke regne ud, hvordan jeg havde regnet det ud. Men jeg kunne bare godt lide matematik. Altså, jeg kunne ikke tælle til mere end 3. Men hvis jeg skulle tælle til mere end 3, så har jeg sagt, der er 2 og 3 tilbage. For jeg kunne ikke tælle til 5. Men jeg kunne godt finde ud af, at der var 2 og 3. Så jeg tror bare, at min hjerne altid har sådan delt ting op i sådan brudstykker. Jeg var måske også det barn, hvor jeg er jo sådan typisk visionær. Jeg kunne se løsningen. For eksempel vores teknologi, den vi har udviklet. Jeg kan jo se alle de problemer, vi kan løse med den. Og så det, der skal fra tanke til, at jeg sidder med et stykke hardware i hånden, det er jeg ret ligeglad med. Men det er fordi, processen er gennemtænkt i forvejen. Den skal bare udføres. Lad os sige, du skal lave en ny profil inde på PostNord-appen, ikke? Og så bliver den der op med dit navn og efternavn, telefonnummer. Det er så kedeligt. Hvorfor? Fordi du ved allerede godt, hvad der skal stå i hvert emnefelt, og du skal bare udfylde det. Og det er sådan, jeg har det med udvikling af et selskab eller med teknologi. Jeg har allerede kørt hele turen ind i mit hoved, og nu skal jeg bare gennem slavearbejde. Så handler det om at få nogle folk til at hjælpe dig. Hvis du kan se vision, så er det også nemt at overtale andre til at være med. Sådan, hey, vil du gerne være med til at bygge den her hule med en rutsjebane, og med vinduer, der kan lukke, og med varmeenheder indeni? Hvor har du tænkt at få varme i? Jeg så, de havde varmedunke nede i en eller anden giftshop nede i Gentofte. Så min tanke var, da jeg var 8, vi skulle bare have 8-10 af de der varmedunke, og så kunne vi overnatte i hulen, ikke? Og det var bare sådan simple måder at løse varmekapacitetsproblemer op i en hule, op i et træ, når man er 8. Men for mig, det der med at køre ned og hente dem, og fylde dem op med vand, og bære dem op, nej, det bliver lidt kedeligt. Men så kan du nemt overtale nabodrengen til, hey, vil du ikke cykle ned? Hente nogle varmedunke, så vi kan overnatte op i hulen. Var dine forældre gode til at støtte dig? Ja, min far, han var sådan en, der byggede alt selv.
Han reparerede bilen selv, og vi byggede huler, alt muligt. Jeg havde flere gynger, forskellige huler i forskellige træer. Og han snakkede meget med mig om det, for eksempel. Han sagde, når vi bygger den her hule derude, så skal vi ikke bygge den i træet. Vi skal hænge den fra træet. Så når træet vokser, så hulen ikke går i stykker. Og jeg var sådan, det er smart. Altså, der var ikke mere end 8 år gammel. Ikke? Så da jeg var 10, der ville jeg gerne have en hest. Og min far, men det er jo dyrt, og så skulle lige regne ud, hvor meget det koster. Okay, så vi startede med et budget. Så skal du også lige finde ud, at du kan få en hest til den pris. Og så er der daglig pleje og skemaet, ren projektstyrelse. Jeg vidste bare, at han ville ikke sige ja, medmindre det alt var perfekt. Så der har været lidt iværksætteri på en eller anden måde. Ikke? Så har han også lært mig bitkoden en dag. Så kaffebønnen. Han kaldte mig kaffebønnen. Så siger han, kom lige her. Så sad han ved spisebordet. Han er også lidt sær min far, ikke? Men han havde bare lige pludselig fået en idé om, at hans datter skulle lære bitkoden. Du ved, computere, de taler jo ikke i det sprog, vi taler i. De taler jo bare i 0 og 1. Jeg var ikke højere end sådan her, altså jeg kunne lige kigge over spisebordet. Og det var en meget hurtig indflyvning, kan jeg huske, da han startede. For han sad ned, og jeg stod op. Jeg gad ikke engang sidde ned for at høre det. Og så sagde han, jamen det er ligesom den der stikkontakt, ikke? Altså når jeg tænder den, så er det et 1, når jeg slukker den, så er det et 0. Og en computer har bare en masse stikkontakter inde i. Og så er der nogle koder, som er der et bogstav, for eksempel. Sådan startede han ligesom. Så jeg har altid godt kunne lide det videnskabelige eller det tekniske. Jeg elsker mekanik, sådan noget som tandhjul og ræb. Da jeg var lille, elskede værktøj, sådan en papegøjetang, at du kunne sådan åbne den og flytte den, lukke den igen. Det der hul, at det kiggede jeg meget på. Det var lille, sådan, okay, det der hul lavet på en særlig måde, så når jeg vender sådan, så kan jeg køre den langs en skinne, og så drejer jeg den, og så sidder den fast igen. Og jeg var også i brygget som min far. Jeg havde min egen drejebænk og min egen værktøjskasse. Jeg elskede at bygge ting. Har din far så også været en stor inspiration til det, tror du? Ja, men han var ret ingeniør, et opfindertype. Hvis der er noget, der ikke virker, så kan man fikse det. Det har jeg altid syntes var totalt cool. Læser du så til rumingeniør? I folkeskolen, der placerer jeg ret godt i sådan nogle matematikprøver, men min mor, også med FN, flyttede meget frem og tilbage mellem Danmark og USA. Så da jeg kommer i high school, der på et tidspunkt spørger jeg min mor, hvad tror du, jeg vil være god til? Fordi min storebror, han var helt klart og tydelig kunstner. Fra meget tidlig alder blev udpeget af kunstskoler, som i New York, fik Fulbright Scholarship. Så jeg var lidt jaloux på, at han i så ung en alder vidste, hvad han var dygtig til. Og så spurgte jeg min mor, hvad tror du, jeg vil være god til? Så sagde hun, du vil være en kanongod ingeniør. Jeg havde bare et forestilling af, en ingeniør sad nede i en kælder med en hoodie på og høretelefoner, og har aldrig blevet inviteret til nogen fødselsdag eller noget. Og det var det var ikke det, jeg skulle. Jeg så mig selv blive sådan en total business high op i New York. Jamen, jeg var jo 14 år. Jeg havde set på mange musikvideoer, Bon Jovi musikvideoer, hvor det var toppen af poppen at leve i New York i sådan en flat med sin bedste veninde. Og så skulle hun være tøjdesigner, og jeg skulle være, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle. På det tidspunkt var jeg også model. Så det var sådan lidt helt anden. Men så da jeg blev færdig med gymnasiet, så var jeg 17, og skulle jeg i uni, der vidste jeg ikke, hvad jeg skulle. Så jeg læste General Education, hedder det. Hvis du ikke rigtig ved, hvad du vil, så kan du bare tage grundfag. Bare ligesom holde dørene åbne et år. Og der havde de et fag, der hed Career Exploration, hvor du kunne få personlighedstests. Og så kom resultaterne tilbage. Men jeg trives i et miljø, hvor der er høj protokol, regler, sådan noget som politiet, eller militæret, eller ingeniør. Og jeg var bare sådan, what? Så min mor havde jo ret. Jeg ville ikke egne mig særlig godt i salg og marketing. Du skulle ikke være den der business-type, som du havde forestillet. Nej, nemlig. Så jeg kommer på uni der, og så var der et opslag for et internship hos NASA. Den skole, jeg gik på, de havde en aftale med NASA Ames om, at de hvert år kun 2 studerende på et internship hos NASA et år. Og jeg tænkte bare, det vil jeg rigtig gerne. Så mens jeg søger det, så ser jeg et opslag om, at de søger en head lifeguard også hos NASA. Og jeg ender med at blive head lifeguard hos NASA Ames, og er der i 4 år. Altså livredder? Ja, chef for livredderne. Men det er NASA's pool, så det var altså lidt cool. Men mens jeg arbejder der eksploderer så den sidste space shuttle der. Så kommer den 11. september, mens jeg er ansat der. Så ryger vi sikkerhedsmæssigt rigtig meget op i niveau. Og det gør, at mange af pengene, som blev brugt til forskning, blev så hivet over til militæret efter 11. september. Så jeg så, at meget forskning, altså vores vindtunneler, blev lukket på grund af manglende funding. Og jeg så også det der med at blive astronaut, var faktisk... Altså den tid, jeg ville blive astronaut, der havde jeg nok blevet mor, regnede jeg ud. Og når de stadigvæk ikke har styr på, om de eksploderer, om jeg stadig ville det til den tid, jeg var blevet mor. Altså jeg var villig til at risikere mit liv, men jeg var kognitiv nok til at vide, at hvis jeg først er blevet mor, ville jeg så stadig sætte mig op i Space Shuttle. På det tidspunkt var der ikke nogen SpaceX-plan overhovedet. Det var ikke engang en ting. Så der var Soyuz-kapslen, og så var der Space Shuttle. Det var de eneste 2 måder, man kunne sende mennesker i rummet på. Det er første gang, du stiller spørgsmålstegn med den her astronautdrøm.
Ja, jeg ville også gerne være jægerpilot. Det var den måde, jeg havde tænkt mig at blive astronaut på. Det var ikke som forsker. Men at være jægerpilot, når man er i krig, det var ikke lige så fredeligt. Det endelige mål var jo at blive astronaut, men i mellemtiden, så kan du risikere at miste dit liv i krig, fordi nu var landet jo i krig. Og så skete det der ting, og så var jeg bare sådan, Så der er mange, der tror, fordi du gerne vil være astronaut, så er du villig til at dø. Men sådan ser jeg det slet ikke. Du er villig til at leve. Jeg vil rigtig gerne udforske noget. Og det var ikke, fordi jeg havde tænkt mig, at jeg skulle dø på vejen. Jeg havde tænkt mig, at jamen, så kender man systemerne og teknologierne og rumfartøjerne. Så har man tillid til nogle protokoller. Og det, jeg så på det tidspunkt, det var, at de protokoller, der var eksisterende, de virkede ikke godt nok. Der er jo nogen, der har siddet og taget nogle beslutninger uden for de protokoller, siden at der er de problemer med Space Shuttle. Og vil jeg nogensinde kunne oparbejde så meget tillid til 400.000 andre mennesker, jeg ikke kender, når de laver sådan nogle fejl? Så der opstår en usikkerhed. Ja, og så kommer jeg hjem til Danmark. På det tidspunkt, der er der ikke noget, der hedder rumteknologi på DTU. Det eksisterer bare ikke. Man kan ikke få en rumuddannelse i Danmark. Og så havde jeg læst i USA et valgfag om genetik. Og så da jeg kom hjem, så var det jo helt banebrydende det der med at map the human genome, som man gjorde i 00'erne, og alt der genforskningen. Så jeg læste biotek på DTU, og fandt ud af meget hurtigt, at de molekyler, man arbejder med, proteiner og enzymer, de var alt for store. Jeg vil gerne mere ned på det atomære, partikulære niveau, og jeg savnede noget fotonik og noget partikelfysik, kvantemekanik, og hvor du kom lidt mere ned i detaljerne af, hvad der egentlig foregår blandt partiklerne. Så jeg ender med at finde ud af, at jeg er faktisk helt vild med fluiddynamik. At de formler, man har lavet gennem de sidste 100 år for at kunne modellere fluiddynamik, jeg tænker bare, der er nogle andre mennesker i verden, der har tænkt ligesom mig, og som har brugt tid på at lave formler. De har lavet modelleringer, som modellerer den måde, min hjerne tænker på. Og det var sådan et aha-øjeblik for mig, fordi jeg følte, okay, her kan jeg bruge den måde, jeg tænker på til noget. Jeg forstod det, og jeg kunne lide det, og det var gået så nemt for mig i forhold til de der proteiner og enzymer, jeg stod af. Det, der begyndte som en fascination af fysik, voksede hurtigt til noget langt større. Snart så rakte ambitionerne i hvert fald ud over auditorierne. Som frivillig hos Copenhagen Suborbitals, en non-profit organisation, der udvikler bemandede raketter, tog Sheila sin første skridt ind i den danske rumbranche. Her skulle et afgørende møde sende hendes karriere i en helt ny retning. Men så kom jeg ud til Copenhagen Suborbitals og begyndte at være med derude og bygge raketter. Og så der mødte jeg Alex, ham jeg er medstifter med i dag, og han siger, at han arbejder på noget ESA-grundforskning, om jeg havde lyst til at være med der. Og så får jeg så et job. Der er jeg stadig studerende. Men jeg ender med at betjene 35.000 om måneden, som var meget bedre end SU. Og så kunne jeg så læse 20 timer om ugen. Og det laver jeg så i 1,5 år, og da vi er færdige med det, så siger min reviewer hos ESA, Sheila, what are you gonna do when this is over? Og jeg var sådan, jeg er en enlig mor. Jeg skal putte mad på bordet, så jeg havde ligesom håbet på, at jeg vil fortsætte med at arbejde for jer. I vil bare give mig noget nyt forskningsprojekt. Så sagde han, okay, men lad os snakke i pausen. Så i pausen, så siger han, jamen, ESA har lige inkuberet et satellitnetværk, der kun bruger den her ene protokol, og man mener i ESA, at Europas folkeskoler burde undervise i satellitkommunikation, ligesom man i 90'erne begyndte at undervise med internet. At det burde være almen viden for alle europæere at kunne overføre data via satellitter og forstå rummets infrastruktur. Så vi vil gerne have udviklet noget undervisningsmateriale. Og vi synes, det kunne være rigtig godt, hvis det var integreret i noget Lego, fordi alle børn forstår Lego, og alle skolelærer forstår at undervise med Lego Education. Og jeg var jo fra Danmark, og Lego var også dansk, og så sagde de, at de havde prøvet at skrive til Lego, altså ESA havde, og de har ikke fået svar fra dem i et halvt år. Held og lykke, at det kan være, at du har bedre held. Men så jeg begynder jeg skal have nogle midler, og de her ESA-kontrakter, de går gennem UFM's rumkontor. Så jeg begynder bare at ringe til det telefonnummer, der er inde på deres hjemmeside, og sådan, ja, men jeg har lavet noget grundforskning for ESA, bla bla, og jeg vil nu starte noget nyt, og jeg skal bruge nogle midler, og jeg har fået det godkendt af ESA, jeg mangler bare, at Danmark også godkender det, og der var det sådan, ja, men det kan du søge næste april. Og jeg var sådan, what? Det kan ikke være rigtigt. Årets call var allerede kommet og gået, og der var kun et call en gang om året, søge de her ESA-penge. Men så sagde jeg til ESA, prøv her, hvis jeg ikke får allokeret nogle penge til det her, så er jeg nødt til at søge et job et andet sted. Så jeg er blevet tilbudt et job nede i Italien og kigget på nogle andre jobs i rumindustrien. Fordi sådan hænger verden jo bare sammen. Du skal jo have nogle penge til at leve for, selvom du gerne vil noget.
Sheila, hun manglede jo stadig den finansiering, der skulle til for at gøre projektet til virkelighed. Men så en dag, der tikker der en besked ind fra en bekendt fra rumbranchen. Er du tilfældigvis på ESTIC i næste uge? Sheila får en idé. Hun køber spontan en flybillet til ESA's tekniske hjerte i Holland. Her vil hun skabe sin egen åbning. Og så var jeg faktisk på en måde lidt fræk, men jeg var nede hos ESTIC, og så skriver jeg til ham, hey, jeg er allerede herinde, kunne han møde mig til frokost? Mødet med den anden, der sagde jeg til ham, at grunden til, at jeg var der, det var, fordi jeg havde et møde med ham den første. Så jeg brugte dem begge to til at have møde med den anden. De troede begge to, jeg var der for at mødes med den anden, og så de bare skulle se mig samtidig. Men så fik jeg så et adgangskort til ESTIC, og kunne holde mine møder. Og så siger jeg til ham, altså hvis jeg ikke får allokeret bare et mindre beløb, så kan jeg ikke lave det der projekt. Og det ville jo rigtig gerne have vi gjort det, så jeg fik godkendt et mindre beløb af ESA Education. Det er nok til, at vi kan få etableret prototypeprojektet og få leveret en prototype. Og så kunne vi jo så sige, så kan vi så søge den store kontrakt med prototypeprojekter som feasibility study. Ikke? Og der får vi Sega Space Architects med, og vi får en folkeskole op i Hillerød, og vi får Andreas Mogensen til at lave PR for det. Og der kommer TV2 og Danmarks Radio, de får nys om det. Og så kommer det i fjernsynet i nyhederne, og så ringede UFM til mig og spurgte, Sheila, vil den der ting, du har udviklet, vil den virke på rumstationen? Ja. Så jamen, det kunne godt være, hvis Andreas han fik en rummission mere, at der er ikke nogen garantier, men hvis han får en rummission mere, så ville vi jo godt tænke os, at den fløj med ham. Så om jeg var interesseret i det. Så ja, det er meget interesseret i. Og så blev jeg så inviteret ind i det der partnerskab med UFM, der hedder Space Exploration Danmark. Projektet var nu blevet en realitet. Sheila blev en del af netværket Space Exploration Danmark. Det selv samme netværk, som vi også hørte om i afsnittet Sigt mod månen fra en parkeringsplads. Hun troede dog stadig, at hun var ved at starte et forskningsprojekt. Men i virkeligheden, den var så småt ved at indhente hende. Når det skal siges, at for at kunne få allokeret de penge fra ESA, så skulle jeg jo have et CVR-nummer. Jamen, du skulle lige så sige, at vi allerede inde i din iværksætterrejse her. Men det vidste jeg ikke rigtig selv endnu. Nej. Jeg tror stadig, jeg laver forskning. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har fattet det endnu. Jeg skal jo bare have et CVR-nummer for at kunne sende faktura. Det er ikke rigtig gået op for mig, at så er det, fordi jeg har en forretning, hvor jeg sender regninger. Det sådan tænker jeg ikke på det. Du har bare fået et nyt forskningsprojekt fra ESA. Ja, jeg skal bare kunne sende en regning. Jeg føler ikke selv her, jeg er iværksætter. Jeg føler stadig, jeg er forsker. Så siger der ikke nede i ESTIC, hey, i Danmark er ved at få et ESA Big Center. Så vi fik at vide, hvem det var, der stod for det i Danmark, og vi fik så et møde med dem over ved det tur. Og så spørger de os, hvad er jeres beachhead market? Og jeg var sådan, hvad for noget? Og så sagde de, har I lavet en businessplan? Nej, det er jo ikke det, vi er ude i, vel? Jeg har bare et CVR-nummer. Og så har jeg fået at vide, at jeg skal holde med jer, fordi det kan være, at jeg kan få nogle penge fra jer til at hjælpe mit projekt, mit forskningsprojekt. Nå, men altså for at kunne få sådan en, så skulle jeg have en forretningsplan, og så skulle jeg ditten og datten. Og jeg er jo bare sådan en, der følger en protokol. Når du vil gerne sætte det der skib i vandet, og så har du fået at vide af ham, havnefoden, at så skal du først lige have ham, den anden ingeniør, til at godkende, at skibet ikke ligger. Så det var sådan, okay, men så gør vi det. Du har ikke rigtig tænkt over, hvor besværligt det kan være. Jeg er ikke sådan en, der bryder ting baglæns ned. Jeg var sådan, jamen så gør vi det. Jamen jeg kontakter Lego. Ja, det skal nok gå, og jeg skal nok skaffe nogle penge. Og så kom vi ud på det der møde, og du kender det til husbygninger, det er sådan nogle lange nogle, og så kommer du ind, og så er der sådan nogle kontorer til hver side, og vi sad derinde i 2 timer. Jeg kom ud, og mine skuldre og mine arme, de hang bare så langt ned langs siden, og så gik jeg på Alex, og jeg blev kastet op. Altså i mit hoved, det var så uschammerende det møde. Det var så uspændende. Jeg kom jo fra sådan en spændende verden, hvor vi udvikler rumteknologi. Så skal vi sidde og snakke om beachhead markets. Det er jo bare så uvigtigt, altså i forhold til det, vi laver. Jeg er bare sådan helt tynget i de samtaler, så vi går ud af bygningen, så kigger jeg bare over på Alex. Vi går jo sammen hen mod bilen. Og der er kun et tidspunkt, jeg har i mit liv, der mindes om den følelse der. Det var efter, jeg havde født min søn 2 timer efter, hvor jeg går fra fødegangen over til barselsgangen, hvor jeg tænker, det var godt nok hårdt arbejde der. Hvornår kan jeg starte på penge? Det skal jeg aldrig gå igen. Og det var sådan en følelse, jeg havde, der kom ud det der. Det skal jeg bare aldrig igen, det der. Altså, det var det tørreste møde. Og så sagde jeg bare til Alex, gider vi virkelig det her? Altså, er det den vej, vi skal? Jeg havde brug for sådan en pingpong med Alex, om han var lige så tynget af det møde der, som jeg var. Jeg kunne bare mærke, at det her det var ting, der ikke tændte mig. Jeg tænder ikke på at lave en forretningsplan. Og så siger han, på en betingelse. Du er direktør, og jeg er CTO. Og jeg var sådan, det er løgn. Ikke? Fordi du ville gerne være CTO, eller hvad? Ja, så det ville vi begge to gerne være. Ikke? Ja. Der var ikke nogen af os, der glæder den der forretningsdel af den. Ikke? Men det var sådan, jeg endte med at blive direktør.
Men hvordan accepterede du så det? Men jeg vil jo gerne noget. Det er jo her, hvor jeg tænker lidt, hvis jeg havde været, undskyld Alex, jeg siger det her, fordi Alex er slet ikke sådan, men det er lidt der, hvor jeg er kvinde. Han havde jo en virksomhed allerede, så jeg var lidt bold, fordi Alex sagde, jeg synes, du fortjener en lønforhøjelse, altså når jeg havde skabt så meget, ikke? Og så var jeg sådan, jeg synes faktisk, jeg fortjener halvdelen af selskabet. Og så sagde han på en betingelse, at jeg var direktør. Så jeg kunne ikke ligesom sige, nej, nu har jeg lige fået halvt selskab, ikke? Så jeg tror, det der, hvis jeg havde været mand, havde jeg måske været lidt mere bold, men jeg er jo kvinde, så jeg var bare taknemmelig. Ja, det er meget seriøst. Ja, så han blev CTO. I dag er jeg okay med det. Jeg vil sige, det der med ansvar, han har jo fået nogle videre kompetencer bare siden jeg stiftede virksomhed, fordi han er blevet rigtig god til 3D-print for eksempel. Altså de her nye teknologier, der er kommet ud, mens vi har haft virksomheder, hvor jeg har været direktør. Jeg har siddet meget mere med kunder og stået på scener, som du ved, jeg har været i medierne, det har han ikke. Altså, så jeg har været frontansigt til selskabet. Jeg har været meget med ude at rejse og sådan noget, så kommer jeg hjem, og så lige pludselig, så har vi et nyt kabinet. Vores mekaniske designer har lavet nogle åndehuller på hver side, som nu gør, at vores temperatursensor, den virker meget bedre. Og en heldig gang imellem, så er der en, der spørger mig om en formel til noget fluiddynamik. Fordi det var det, jeg kunne. Så kunne jeg være heldig og sådan, nej, shit, der står en formel til derinde på tavlen inde i mødelokalet, hvis du lige går ind og hjælpe med den. Men ellers så har jeg jo ikke rigtig været med til udvikling. Jeg kommer til produktionsmøder og også ude i fielden, altså når vi tester ting med forsvaret for eksempel. Nu snakker du om det firma, du har nu. Ja. Sheila er i dag stifter og CEO af Shelex, hendes andet selskab. Men før vi når dertil, så skal vi lige følge historien om hendes første virksomhed, Spacetech Danmark. Grundforskningen hos ESA, den åbnede døren til et undervisningsprojekt, der krævede et CVR-nummer. Og før Sheila overhovedet havde set sig om, så var hun blevet iværksætter og direktør for sin egen virksomhed. En virksomhed, som tiltrak de første angel-investorer, private personer, der investerer deres egne penge i nystartede virksomheder mod en ejerandel. De så et potentiale, som rakte langt ud over undervisningen. Så I laver det her Space Danmark, som primært er at lave det her undervisningsmateriale til at starte med i hvert fald. Det var vores første kontrakt. Men altså, education er jo ikke et booming industri. En vigtig industri, men det er ikke det hurtigste marked at komme ind på, og det er heller ikke der, du bliver rig. Så da vi fik investorer ombord, de investerede i selskabet, fordi selskabet havde den ESA-kontrakt og fik IP-rettighederne til den teknologi. Og den teknologi kunne også bruges til logistik, til smart farming, til alle mulige forskellige industrier, hvor du rent faktisk kan tjene mange, mange milliarder. Hvis du kan optimere noget for Vestas, eller Mærsk, eller DSV, eller Danfoss, eller Energinet, så har du en rigtig god indtjeningsmulighed. Og det var det, de så. Så de investerede for at nå ud til de markeder. Og så var det, at vi skulle finde ud af, hvor vores beachhead-marked var. Fordi det var i hvert fald ikke education. Dit beachhead-marked skal jo være det marked, du kan komme ind på ved at bruge færreste penge og opnå størst indtjening. Så shipping fandt vi ud af, at det var alt for komplekst. Det ville kræve flere års arbejde og godkendelser, og shippingbranchen, den er så oldgammel, altså alt på skibe er hardwired. Grund af der er så meget metal, så trådløse signaler er ikke så gode på containerskibe, når der er 10 container stablet oven på hinanden, og du gerne vil have en temperaturmåling på nogle tomater, der er allernederst. Så vi var sådan, okay, man kan godt løse det, men det kræver for mange penge og for lang tid i forhold til, at du er en startup. Der vil du gerne ud og tjene nogle penge hurtigt, og så kan du komme ud på nogle andre markeder senere, ikke? Så vi kiggede på utilities, altså sådan noget monitorering af elnetværk. Men i mellemtiden, så er vi jo godt i gang med den her education-produkt. Vi blev aldrig en del af ASABIC. Vi søgte det første runde, men vi vidste ikke, hvad vi lavede, og vi vidste ikke rigtigt, hvad vores forretning var, og jeg kan godt forstå, at vi fik den ikke. Men i hvert fald, vi får private angel-investorer, og vi får 7 millioner kroner i vores første runde. Og så begynder vi at ansætte folk og udvikle, og vi bliver så godkendt af NASA ESA til at komme med Andreas Mogensen til rumstationen med vores teknologi. Så har vi en investorrunde mere, fordi nu er vi begyndt at blive rigtig mange medarbejdere, og investorerne var sådan, at vi skal ud og ansætte, og vi skal nok være der i hver runde. Det skal jeg ikke tænke på. I skal ikke tænke på at få nye investorer ind. Hvis jeg manglede noget, så skulle jeg bare sende en mail. Vi er der hele vejen. Sheilas vision var større end én virksomhed. Hun forestillede sig et helt økosystem af rumvirksomheder, der hver især specialiserede sig i noget forskelligt og skabte markeder for hinanden, frem for at bevæge sig ind på hinandens områder. Og mens Sheila gjorde sig de her tanker, opstod der pludselig en mulighed for at eje 25% af et satellitnetværk.
Det var en oplagt chance for, at hendes virksomhed kunne fokusere på det, den var bedst til. At udvikle jordenheder, mens andre byggede satellitterne. Og samtidig fordele den forretning, der opstod, når hendes produkter tog satellitnetværket i brug. Hun skulle bare lige skaffe 75 millioner kroner. Måske kunne hendes danske investorer finansiere købet. Med de samme ejere, så ville de to selskaber i hvert fald ikke komme til at konkurrere med hinanden. Men så fik hun en mail. Og så kommer vi til sommer 2022, så får jeg en mail, hvor der står, hvad kan Musk-familiens selskaber gøre for SpaceTech Danmark? Og jeg var bare sådan, what? Og så siger jeg, okay, i stedet for at mine investorer køber 25% af det netværk, så kunne SpaceTech Danmark eje det. Og jeg ville meget hellere have mit eget selskab ejet det, end vi bare havde samme ejere. Ikke? Så det pitcher jeg så tilbage, og siger, I kunne investere så meget i SpaceTech Danmark, at SpaceTech Danmark selv har mulighed for at lave den investering i satellitnetværket. Og det synes Elons far, Elon Musk, var rigtig spændende. Så han sender en mand op for at møde mig i England for at underholde den her investeringsrunde. Der var dog én udfordring. Satellitnetværket ønskede ikke, at en kunde ejede en del af virksomheden. Men for Sheila var løsningen enkel. Jeg er ligeglad med selskabsstrukturen. Så stifter jeg bare et nyt selskab, ikke? Og så kan Musk-familiens penge investere i mit nye selskab, og så kan det nye selskab købe SpaceTech Danmark og 25% af satellitnetværket, og så ejer vi så også bare moderselskabet. Det synes alle var en god idé, men så begynder de danske investorer at spørge mig, hvor mange ejerandele af det nye selskab kommer vi til at have? Og jeg havde den der tankegang, sådan, jamen I får de ejerandele, I investerer i. Så hvis I ikke investerer noget i det nye selskab, så må I vente på, at det selskab, I er investeret i, bliver købt op. Og så kan I selv vælge, om I vil sælge, eller om I vil rykke med op i det nye selskab og blive udvandet med Musks penge der. Nå, men jeg stoler på min formand, og på et tidspunkt siger ham Musk-manden, Sheila, din formand, altså han virker lidt inhabil. Så jeg var sådan, nej mand, ham kan vi godt stole på, det var min advokat, og jeg stoler på ham. Men jeg blev med at få nys fra folk, der har været i branchen. Det er altså mærkeligt. Den måde, han taler. Han repræsenterer altså ikke dine ønsker. Og så begynder de at snakke om, jeg sidder til møder med ham Musk-manden, og med mine danske investorer, min formand, og de blev ved med at lave den her selskabskonstruktion, hvor Musk er med, de danske investorer er med, men mit navn er ikke med i den kasse. Og så spørger jeg bare åbent, hvor er mit navn henne? Hvorfor er jeg ikke med som ejer i det nye selskab? Og så siger ham, den ene danske investor til mig, Sheila, så vidt jeg ved, så har du ikke nogen penge at investere. Og de havde ikke kommet med nogen penge til det nye selskab. Det skulle komme fra Musk-familien. Så jeg forstod ikke rigtig, hvorfor de havde ret til at få en del af mit nye selskab. Og så var jeg sådan, men det er jo min idé, det er min forretningsplan, det er min teknologi. Altså, I er heldige, I får lov at være en del af min vej her. Hvem skulle have andel i den nye virksomhed? Sheila, som fik idéen til økosystemet og havde skabt kontakten til satellitnetværket. Musk-familien, der var klar til at investere 75 millioner kroner. Eller de danske investorer, der allerede ejede en del af SpaceTech Danmark, og mente, de også havde ret til en ejerandel i den nye virksomhed. Det er netop det, de ikke kan blive enige om. Men konflikten om ejerskabet er langt fra den eneste udfordring. Hjemme i Danmark, der står SpaceTech Danmark over for en ny investorrunde. Det er her samarbejdet med bestyrelsen i SpaceTech Danmark så småt begynder at slå sprækker. Så holder vi en investorrunde igen, og det er så her, vi har fået at vide, at ud af de 16 millioner kroner, selskabet skal bruge, så kan jeg få de 10 fra Innovationsfonden, fordi vi havde allerede snakket med dem, og det er jo nærmest forgodkendt. Og jeg sidder i bestyrelsen og spørger direkte, hvordan kan det være, at der er en fond i Danmark, som er så åbenlys som Innovationsfonden, der bare er gået helt hen over hovedet på mig. Jeg kunne ikke forstå, at jeg havde været så dumt. Der var 10 millioner gratis penge, jeg kunne få, og så nu sidder jeg her med angel-investorer. Så jeg var sådan, er du sikker på, at vi er berettiget til at søge den? Ja, jamen det var han. Når vi går i gang med at søge den, og vi bruger en måneds tid på det der, og vi får så at vide, at den samme investor, han siger, at han blev ringet op af hans ven i går, og fik at vide, at vi faktisk ikke er egnet til at søge den, fordi vi ikke har haft omsætning. Og jeg tænker bare, men du ved jo godt, at vi ikke har haft omsætning. Du sidder i bestyrelsen. Du ved jo godt, at vi ikke engang har et produkt på markedet endnu. Det er først færdigudviklet om 9 måneder. Hvordan kan vi sælge noget, vi ikke har færdigudviklet? Men jeg har ikke tid til den samtale der, fordi vi skal til
USA med Udenrigsministeriet og Andreas Mogensen og besøge SpaceX og Mission Control og Boeing og alt muligt. Og så var planen, at jeg skulle blive i Texas for at holde møder med Elon Musk bagefter. Og så da jeg kommer hjem fra den tur, har vi bestyrelsesmøde. Nu er der jo så gået 3 måneder siden den runde, og vi fik jo kun 6 millioner, og vi bruger 1,2 om måneden, så der er kun 2 måneder tilbage af likviditet. Og jeg har nogle 20 medarbejdere, og vi er ved at launch vores teknologi til rumstationen, og vi har produkter på vej til markedet. Og du havde regnet med at få de 10 millioner for den der... Ja, og hele bestyrelsen ved jo godt, at vi ikke fik dem. Det var jo en fra bestyrelsen, der sagde, at vi kunne få dem, men jeg tænker ikke, at det er et problem. Fordi alle ved jo godt, at jeg skal til USA i en måned, og jeg skal holde møde med Elon, og så skal jeg hjem igen, og vi må løse det, når jeg kommer hjem. Jeg havde jo fået at vide, at jeg ikke skulle bekymre mig. De ville være der i hver runde. De vidste godt, i december havde vi brug for 16 millioner, vi fik kun de 6. Og så sidder vi der i start marts, og så sidder resten af bestyrelsen, og så kigger de på mig og Alex, og så siger de, jamen, I har jo et problem. I løber tør for penge om 6 uger. Og så siger jeg, nej, vi har et problem. Vi som bestyrelse har et problem. Fordi vi løber tør for penge om 6 uger. Og det har vi alle sammen godt vidst, da I kom med penge i december, at vi havde behov for 16. I bildte os ind, at det var bedre for os stiftere, at vi kun havde en runde for 6 millioner, for vi kunne få de resten fra Innovationsfonden. Jeg får så at vide, at de vil ikke investere flere penge. Og var sådan, what? I sagde jo, klar til hver runde. Ja, nemlig. I har jo lovet. Sheila, hun begynder nu en kamp for at holde SpaceTech Danmark oven vandet, længe nok til, at virksomheden kan nå ud på markedet og begynde at tjene sin egen penge. Budgettet bliver skåret helt ind til benet, mens hun parallelt arbejder videre med planen om den nye virksomhed, hvor Musk-familien skal stå bag investeringen. Samtidig presser en vigtig deadline på satellitnetværket. For at udløse en afgørende investering fra ESA, skal virksomheden finde en investor til at købe 25% af selskabet. Men Musk-investeringen kan ikke nå at falde på plads inden den deadline. Og derfor så bliver en af de danske investorer involveret som en midlertidig løsning. Jeg ender med at lande den investering mellem Musk-familien og deres satellitnetværk. Og vi har en aftale med ESA, at ESA vil komme med 120 millioner kroner, hvis vi kunne skaffe de 75 millioner fra en investor. De 120 millioner skulle aldrig betales tilbage. Så vi kunne launch 8-10 flere satellitter for de penge, og det var rigtig godt for vores marked. Ham, den danske investor, som også havde lagt an på mig og inviteret mig ned til sit hus i Italien, og han havde fået afslag fra mig flere gange, givet mig gaver foran de andre, og jeg skulle altid sidde ved siden af ham, når vi spiste middag. Han ville også have en i ejeaftalen, jeg skulle gå hjem fra arbejde hver dag kl. 17 og lave mad til min søn, hvor jeg sagde, det hører slet ikke til en ejeaftale. Altså, som om han ejede mig. Du ejer ikke mig, bare fordi du har investeret i mit selskab. Og så da han så havde underskrevet investeringsaftalen, og vi sender det til ESA, og det bliver godkendt af ESA. Musk har underskrevet, satellitnetværket har underskrevet, og den danske investor havde underskrevet. Men ham, den danske investor, sender aldrig pengene. Så jeg blev ringet op 3 dage efter underskrivningerne af ham, direktøren i det der satellitnetværk, og så siger Sheila, jeg kan jo se, at alle er underskrevet, men vi har ikke fået pengene, ved du, hvad der foregår? Og det var ret kritisk her, fordi der var en deadline hos ESA. Hvis vi ikke havde de 75 millioner, så mistede vi mulighederne for de 120 millioner. Så skriver jeg ud til ejerkredsen. Hej, jeg er lige blevet ringet op, og jeg er sikker på, at I har en god forklaring, men den vil jeg gerne høre. Og så fik jeg bare en besked tilbage, men Sheila, det er vores penge, og det rager ikke dig. Så skriver jeg tilbage, men det kan godt være, ja, det har de ret i, det er jeres penge, men vi har faktisk en ejeраftale. Og der står i ejeраftalen, at man ikke må handicap sit eget marked. Hvem gider så købe vores enheder? Og det synes jeg bare var logik for en burhøn, hvis du laver forretning, og du er investor. Du sidder og underholder en investeringsrunde for 75 millioner kroner over 9 måneder sammen med Musk-familien og underskriver, og så sender du ikke pengene. Det gør man bare ikke. Men han begynder så at ringe rundt til hele ejerkredsen, undtagen mig, og sige, jamen der er et drama med Sheila, og han var blevet anbefalet af sin erhvervspsykolog at sælge alle sine anden parter i selskabet, på grund af alt det drama med Sheila. Og de var afhængige af ham, at han ville investere i næste runde. Ellers så, hvis selskabet går ned nummer hjem, så har de også mistet deres millioner. Og så får jeg at vide, at de andre ejere, Sheila, han vil gerne have, at du træder ned som direktør. Altså, han kommer ikke med flere penge til selskabet, medmindre du træder ned som direktør. Og jeg var sådan, what? Altså, vi har nogle kontrakter med ESA, hvor hvis jeg ikke er ansat, så mister vi de kontrakter. Jeg er sådan key personnel, og derfor så går alle IP-rettighederne tilbage til ESA, og selskabet skal betale de penge tilbage, vi har fået af ESA. Så det siger jo, vi ødelægger jo forretningen. Og så hvad er selskabet så? Bare sådan nogen, der laver garageåbner til Bilka?
Men konflikten tager kun til, og presset på Sheila stiger. Jeg får stress over 3 måneder, jeg kommer til lægen hele tiden. Jeg er indlagt på hospitalet med EKG-målinger, og min mor siger, du skal ikke slet ikke fortælle den bestyrelse der, at du har stress, de vil udnytte det imod dig. Men på et tidspunkt, så er jeg tvunget til at blive sygemeldt. Så jeg bliver sygemeldt på deltid i 4 uger. Med hele den her situation, der stresser dig? Ja, bestyrelsen kalder mig til møder konstant. Og jeg sidder med 1,2 millioner kroner i lønninger hver måned, og nogle investorer, der var sådan, vi kommer ikke med flere penge. Hvor skal jeg skaffe alle de penge fra, indtil vi når markedet? Vi havde jo 3-4 måneder tilbage, før vi nåede markedet. Og i lang tid har I arbejdet i den her periode? 3 år eller noget på det her. Så I er virkelig i slutspurten? Ja. Vi er virkelig sådan, det giver ingen mening nu, ikke komme med resten af pengene. Så jeg sidder ude i en ny investorrunde, og jeg overtaler ham der til, at vi må købe hans anparter. Eller sælge dem til en anden investor, fordi jeg kan jo ikke have et selskab med ham der. Og jeg sagde til min medstifter, prøv at han har ringet rundt til hele ejerkredsen og sagt, der var drama med Sheila. Hvem gør sådan noget? Så mens jeg sidder i Godmorgen Danmark og Godaften Danmark, der er jeg faktisk sygemeldt deltid med stress, og jeg har mundkurv på. Fordi at ejerkreds, de siger, hvis jeg ikke går med til at sælge halvdelen af mine anparter til dem, så vil de bortvise mig uden løn. Der var 8.000 kroner kvitteringer, der manglede fra 3 års regnskab. Fordi jeg var den, der rejste mest, så havde jeg for 6.000 kroner manglende kvitteringer, og de andre 2 havde 2.000 til sammen. Og så sagde de, fordi du er kapitalejer, så hedder det et ulovligt kapitalejerlån. Så det kan vi bortvise dig på. Men hvis jeg gik med til at handle mine anparter, så ville de bare sige til medarbejdere, at jeg var sygemeldt med stress. Fordi de var bange for, at hvis jeg fortalte sandheden til medarbejderne, så ville halvdelen af medarbejderne ikke komme på arbejde næste dag. Ikke? Nå, men det ender med, at jeg giver dem en pris på mine anparter, og de må betale den markedspris, der er. Det går de ikke med til. Sjovt nok. Og så siger de, jeg kan ikke forhandle med jer så. Og så bortviser de mig uden løn med tilbagevirkende kraft, hvilket også er ulovligt. Og så stjæler de alle mine feriepenge, og fra den ene dag til den anden, så har jeg bare ingen penge, altså overhovedet. Hvor er Alex i alt det her? Jamen, han prøver jo, hvis du er et almindeligt menneske, så tænker du bare, at der er ikke nogen ejere, der er villige til at synke deres egen skud. Altså, så man tror jo, at de har erfaring, som vi ikke har, og at måske er det bedste for selskabet, at der kommer en ny kommerciel direktør ind. Men jeg havde prøvet at snakke dem 3 måneder inden, og sagt, jeg har hørt, at I gerne vil have, at jeg skal stige af som direktør, for at han vil investere flere penge. Og jeg vil jo gøre alt for mit selskab. Så hvis det er det, der skal til, så er det jo det, jeg gør. Men jeg er jo stadig 51% af anparterne sammen med Alex, og vi er stadig meget interesserede i, at selskabet skal have fremgang. Så derfor så var det nu på tide at snakke om, hvem det var, de havde overvejet, som skulle komme ind og erstatte mig. Lad os dog snakke om det. Lad os kigge på kandidaterne. Der havde de ingen plan. Men Sheila, kan du ikke se dig selv lave noget andet i selskabet, end at være direktør? Så nej, det kan jeg faktisk ikke. Altså, jeg kommer ikke til at have en chef i mit eget selskab. Så de bortviser mig, og nu er jeg godt klar over, hvad der foregår, fordi de havde jo prøvet, at jeg skulle underskrive nogle dokumenter hver måned og give dem flere rettigheder, for at de kom med penge til løn. Det var sådan en pistol for panden hver måned, for at kunne give løn til mine medarbejdere. Så det om fredagen, jeg bliver bortvist, og så mandagen er der jo mandagsmøde, og der har Alex, min medstifter, han har så sygemeldt sig der. Jeg tror, han kan ikke være i det mere. Der er rigtig mange medarbejdere, der er sygemeldt sig. Jeg tror, der er 4 eller 5, der kommer på arbejde om mandagen. Så investorerne var jo kommet ind, fordi nu skulle de bruge en ny direktør. Og ligesom fortælle holdet, at Sheila er bortvist. Og Nå, men der har de jo 2 uger inden stået derinde sammen med mine medarbejdere og skålet champagne, da Andreas fløj til rummet. Og ligesom skålede, at nu har vi fået vores teknologi ud i rummet. Og så var der en af mine medarbejdere, der åbenbart har sagt, hvad med Sheila? Skal vi ikke også lige bringe et skål for Sheila? Og så havde ham der, investoren, ham den klamme stil. Nå ja, vi skal også lige huske Sheila. Jeg sad bare derhjemme i min vindueskarm helt alene og græd. Så du var bare blevet sendt hjem med stress, eller hvad? Det var en aftale, vi havde, at jeg sagde, at jeg var sygemeldt med stress, og det var jeg også. Men i virkeligheden, grund til, at jeg var sygemeldt, det var fordi, de pressede op i et hjørne. Ja, nemlig. Altså, det hjalp mig jo ikke en pind med at få det bedre. Så for bare lige at opsummere. Mens der internt bliver talt om at få Sheila afsat som direktør, forsøger hun samtidig at finde nye investorer, så den investor, hun er kommet i konflikt med, kan blive købt ud. Men forhandlingerne, de trækker i langdrag. Og for hver måned er selskabet tættere og tættere på at løbe tør for penge. Der ønsket om at udskifte Sheila som direktør vokser i ejerkredsen med argumentet om,
at det vil være bedst for virksomheden, forsøger Sheila at imødekomme det. Men bestyrelsen har ikke nogen kandidat til at overtage posten, og derfor så vælger partnerne at indgå en aftale om 3 måneders arbejdsro, og om at fortsætte forsøget på at sælge investorens anparter. Den arbejdsro var dog ikke særlig længe. Allerede måneden efter bliver Sheila mødt med nye krav. Hun oplever, at investorerne gradvist forlanger mere og mere kontrol over virksomheden, for at fortsætte at finansiere medarbejdernes løn. I august kulminerer presset. Sheila bliver sygemeldt med stress. Under sygemeldingen fortæller hun, at hendes advokat giver hende et valg. Hun kan holde mund og gå ind i forhandlingerne om sine anparter, eller risikere at blive bortvist. Forhandlingerne bryder sammen i september. Sheila kræver markedspris for sine anparter, men investorerne afviser det. Måneden efter bliver hun bortvist, uden løn og med tilbagevirkende kraft. De har så indsat en anden direktør, og han sad bare og godkendte alt det, ham der den anden investor ville have. Alle de ting, jeg ikke ville godkende, alle de der ting, der skulle underskrives og få magt i selskab og sådan noget, dem ville jeg ikke underskrive. Så indsætter de en eller anden, og han underskriver bare alt. Jeg tænker bare, okay, hvad gør jeg her? Jeg er bange for, at der foregår nogle ting, der er ulovlige. Så jeg siger til Alex, jeg træder ud af bestyrelsen, fordi jeg skal ikke være en del af en bestyrelse, der laver noget fup. Og jeg anbefalede Alex, at han også gjorde det. Så vi træder ud af bestyrelsen, så nu ved jeg så intet, hvad der foregår. Nu kan jeg bare vente til næste års generalforsamling, og så kan jeg måske få nogle svar der. Men i mellemtiden finder Sheila ud af, at hun faktisk har flere rettigheder, end hun er blevet rådgivet om. Sammen med medstifteren Alex ejer de på det tidspunkt 51% af selskabet, hvilket er nok til at kunne udskifte bestyrelsen. Så jeg skriver til formanden, bestyrelsesformanden, at jeg gerne vil begære om en ekstraordinær generalforsamling for at vælte bestyrelsen. Så får jeg bare en advisering fra Erhvervsstyrelsen samme aften om, at der er blevet afholdt generalforsamling dags dato. Så samme dag, som jeg begærede om den, der har de holdt generalforsamling uden mig og Alex. Og så har de konverteret vores anparter. Hvordan kan man det? Skal I ikke skrive under eller noget? Nej, fordi de påstod, at de havde en fuldmagt. Fra hvem? Fra mig og Alex. De påstod, at jeg havde givet min fuldmagt. Den fuldmagt eksisterer ikke. Det er ikke lovligt. Og så den måde, Erhvervsstyrelsen kontrollerer dem, det er, at de sender så en besked, der kommer til din e-boks og siger, der er blevet afholdt generalforsamling i dit selskab i dag, der er blevet konverteret nogle anden parter. Hvis du er uenig, eller hvis det er en fejl, så kontakt Erhvervsstyrelsen. Jeg var sådan, det er en kæmpe fejl. Altså, jeg var ikke engang til stede, men jeg sad ude på Frederiksberg Rådhus og spiste æbleskiver. Så jeg skrev til Erhvervsstyrelsen, at det er jo en fejl, og jeg var ikke indkaldt til en generalforsamling, jeg var ikke til stede. Og så starter så en erhvervsstyrelsessag. Så det tager 8-9 måneder for mig og Alex at få anparterne tilbage i vores holding. Så anker de det til Erhvervsankenævnet. Vi vinder ankesagen. Men er der ikke nogen straf? Jo, men jeg har jo sendt det til politiet på bedrag. Ankestyrelsen så bare for, at du får anparterne. Ja, anparterne tilbage. Og jeg skyndte mig ned i Danske Bank og fryse kontien. Fordi nu har jeg jo så fået min anpart tilbage. Så nu sidder jeg igen med 51. Så kan jeg igen skrive til formanden. Kære formand, nu vil jeg igen begære om en ekstraordinær generalsamling. Og denne gang så håber jeg, at du følger reglerne og indkalder alle ejere. Han skal indkalde inden 2 uger, men han venter til den 14. dag med indkald. Og så indkalder han med 4 uger og 1 dags varsel. Så jeg er jo bange for, at de tømmer og likviderer kontoen i mellemtiden, ikke? Så jeg går ned i Danske Bank og fryser bankkontoen. Og den blev så frosset samme dag. Jeg siger, prøv at høre, de har stjålet anparter. Jeg har lige fået dem tilbage. Jeg er bange for, de tømmer selskabet. Det lytter Danske Bank til, og så finder vi ud af, at den siddende bestyrelse, som var ved at blive smidt ud, de havde så overtalt Danske Bank til at åbne kontoen igen, hvis de selv hæftede personligt for de penge, der var på kontoen, i tilfælde af, at der kom en eller anden retssag ud af det. Når jeg så overtager selskabets konto, jeg får adgang til Danske Bank, og jeg får adgang til bogholderiet. Men formanden og den tidligere direktør og den tidligere bestyrelse vil ikke hjælpe med at udlevere adgangskoderne til serverne. Så jeg får ikke adgang til e-mails. Jeg kan slet ikke se, hvad der foregår i selskabet. Jeg kan ikke se, hvad de har sat i produktion. Jeg kan ikke se, om der er nogle kunder. Jeg kan ikke se, om der er nogle regninger. Jeg kan ikke se noget som helst. Men så hvad sker der så med Space Danmark? Jeg bliver direktør igen. Jeg opdager, at selskabet er i gæld for 19,4 millioner kroner til ham, den ene investor. Så i mellemtiden, mens jeg ikke havde anparterne, der sad jeg i retssager til højre og venstre. Ved du, hvem der stævnede mig? Det var ikke et menneske, det var ikke en ejer,
eller en investor. Det var selskabet, mit eget selskab. Det var SpaceX Danmark, der sagsøgte mig og Alex. Det begyndte også at få problemer. Selskabet har brugt for eksempel 1,4 millioner kroner på at lade være med at betale en af mine konsulenter 300.000. Men ved du, hvad han har gjort? Han har betalt selskabets fakturaer og lavet dem om til lån i selskabet. Så når jeg overtager selskabet, så siger de, hey, der er blevet brugt 19,4 millioner kroner i gæld. De 12 af dem på advokater. De har bare synket det der selskab, og de har ikke sat noget i produktion, de har ikke nogen kunder. Der var intet i det selskab. Hvad har I lavet? Hvad har I udviklet? For 19 millioner kroner. Ved du, de har ikke lavet andet end at køre advokatsager mod mig og Alex. Og så går der 18 dage efter, jeg blev direktør, hvor så advarsler fra modpartens advokater og siger, hvis vi ikke vil give ledelsen til den person, han vil have ledet selskabet, så vil han kræve sine 19 millioner kroner tilbage betalt øjeblikkeligt. Og så skrev vi jo, du ved jo godt, at selskabet ikke har de penge. Nu sidder vi og prøver at redde en ESA-kontrakt. Så jeg sidder og prøver at redde selskabet. Jeg opsagde vores bygning. Jeg opsagde medarbejdere for at få vores burn rate helt ned. Og så prøver jeg at genskabe nogle af de kontrakter, vi havde. Mens han bare sidder og saboterer driften og ikke vil udlevere adgangskoder til server. Jeg stævner Microsoft i Lyngby Ret for at få adgangskoderne. Jeg stævner ham til direktør. Han melder sig syg i Sør Handelsretten. Og formanden, han skriver direkte, vi vil ikke hjælpe jer med at drive det virksomhed. Det er jeres egen skyld. I vil gerne overtage selskabet, så må I selv finde ud af det. Men i mellemtiden, så går ham der, den ene ejer der, så i Sør Handelsretten og vil kræve sine penge tilbage. Og jeg tænker, der er ikke nogen dommer, der ikke kan se igennem den her strømmandsstruktur. Vi har endda en e-mail fra strømmanden selv, der skriver, jeg var strømmand. Og det skriver han til Sør Handelsretten. Sort på hvid. Og faktisk, hvis man går efter de advokater, dem der tømte selskabet, så er der faktisk rigtig mange penge i selskabet, og ikke noget gæld. Det er retssager, dem sidder jeg faktisk stadigvæk i lige nu. Retssagerne om SpaceX Danmark er stadig i gang, og Sheila sidder midt i dem. Og derfor er selskabets endelige skæbne stadig uafklaret. Men én ting er virksomheden. Hvad med de konsekvenser, ingen retssag kan gøre op? Der var jo lige næsten et år, hvor jeg tror, folk troede på det. Jeg kunne også godt mærke, når jeg kom til rumkonferencer, der var nogen, der kiggede på mig, sådan, som om de havde hørt noget. Det har gjort ret ondt, ikke? Da man gik igennem det, så følte jeg jo bare, at jeg er en dårlig direktør. Altså, fordi hvis jeg var god, ville man beholde mig. Det er, fordi jeg arbejder inden for logik. Jeg tror, når du kommer fra en ingeniør- eller en naturvidenskabelig verden, eller forskerverden, hvor du er vant til, man kan ikke snyde sig selv til resultater i forskerverden. Du kan heller ikke bare slynge nogle bryster hen over disken, og så få forfremmelse. Og så kommer du ud i forretningsverdenen, og så er du lige pludselig i chok. Altså, for mig har det været chokerende, de ting, jeg har måttet opleve. Jeg prøver at forstå, hvad der er sket. Hvorfor er det sket for mig? Du googler, du læser, du snakker med folk. Og så siger folk, Sheila, altså, hvis du var så elendig, så havde man ikke prøvet at stjæle det. Hvis det, du havde skabt, var så dårligt, hvorfor skal man så bruge så mange millioner på at stjæle det? Det var nok først et år eller to inden i det, at jeg begynder at realisere, hvor meget de kæmper for at få det. For mig er det sådan en retfærdighedssans. Du får ikke lov at stjæle noget fra mig. Altså, hvis de havde spurgt, om de kunne få halvdelen, så havde jeg bare givet dem det. Men den der metode, de brugte over for mig, det gør bare, at jeg stejler. Så bliver jeg retfærdighed. Så kan I få den lige igen. Så kommer men jeg følte jo faktisk førhen, vi ejer noget sammen. Så hvis I har et problem, eller I har noget, I gerne vil snakke om, eller I har brug for noget mere tryghed, eller noget mere gennemsigtighed, jeg gav dem alt, hvad de vil have. Det er meget usædvanligt, at direktøren kan bestemme alt selv. Og jeg var sådan, er det det? Jeg synes, det var meget fint. Men nu var vi også sådan, begyndt at være nogle af 20 ansatte, og vi har brugt 20-30 millioner på det her tidspunkt, og jeg føler nu er jeg ikke bare en direktør for en lille startup. Det var vi jo stadigvæk, men det er ikke en lille startup. Vi sender ting ud i rummet, og vi gør det bedste for selskabet hver gang. Vi gør ikke noget egoistisk. Jeg så tænker også, at investorer, de kunne godt lide at få pengene retur, og der var jeg for naiv. Der er nogen, der har så mange penge, at de bare hellere vil have magten. Eller at de er single, og de vil gerne have pigen. Koste hvad det vil, ikke? Men det er også det, jeg sad og tænkte på i hele din historie, det er, at du starter med den her naive tilgang, at nu skal jeg lige lave et nyt grundforskningsprojekt, Lalleglad, og det bliver spændende, og Isa er on board, og vi skal lige... Så kan vi købe barn, og... og så kan jeg møde flere rumingeniører. Jeg synes, det var så spændende, det vi lavede, ikke? Ja, så ender det bare ud i alt det her. Ja, det har jeg aldrig nogensinde... Du var slet ikke forberedt på det, jo. Du var slet ikke den vej, du var på vej ud i, eller man kan sige, ikke? Komme tilbage, og så få godkendt en rummission. Var sådan, yes! Jeg blomstrer bedst, når der er nogle udfordringer, men det skal være tekniske udfordringer, noget, der skal løses. Jeg tror også, de tænkte, at Sheila vil gøre alt for selskab. Det er hendes baby, og der har man misforstået. Jeg har et ægte barn. Det er et menneskebarn, ikke? Der har et navn.
Han er det vigtigste for mig. I mine øjne har et selskab kun grund til at eksistere, hvis det skaber penge. Ellers er det en forening eller noget andet, et hobbyprojekt. Så nej, der er ikke nogen grund til at have et selskab, medmindre du tjener penge. Det får Chilex lov til nu. Så vi har bootstrappet. Og jeres beachhead-marked er? Det er forsvar, beredskab, helt klart. Og det er jo lidt hvorfor det er sket. Men samtidig så er det også virkelig spændende at være med til at lave løsninger til sit eget land og sit egen EU-sovereignty. I så skal være mere selvstændige, og vi skal kunne forsvare os selv. Og meget det, som Director General snakkede om, Josef. Rumindustrien er den eneste industri, hvor vi virkelig arbejder sammen på tværs af EU-landen om noget. Og det er også derfor, at det giver mening at have forsvar der. Ikke? Han er virkelig innovativ. Han er også en Chile, der er alt for høj succesrate på ESABIC i Danmark, for eksempel. Og det lyder mærkeligt. Men ved du, hvad det betyder? Hvis alle de selskaber, der inkuberer, har succes. Der virker taget høj nok risiko. Ja. Du investerer i ting, der allerede eksisterer, som du allerede ved, at der er et marked for. Det er jo ikke særlig banebrydende. Vi er bagud i forhold til USA og Asien. Til gengæld så har vi kompetencerne og disciplinen til at sådan get up in gear. Men vi gør det ikke, hvis der ikke er en ægte trussel. Og det er jo derfor, det er spændende lige nu at arbejde inden for rumbranchen, og specielt med forsvar, fordi der er en kæmpe oprykning lige nu. Det kommer til at ske med eller uden dig. Hvis du ikke leverer det, så er der nogle andre, der leverer det. Og hvad er det så for en teknologi, I skal levere her til forsvaret på landet nu? Altså, nu kan jeg ikke snakke i detaljer, men det kan jo være sådan noget som et event, man gerne vil vide om er sket. Som er noget, der kan ske ude på havet, noget, der kan ske på slagmarken, hvor de har brug for satellitkommunikationen til at finde ud af det. Og den holder strøm i 10-20 år på en ladning. Den er også lidt vigtig. Fordi de fleste ting, der kan de her ting, de holder strøm en dag eller to, ikke? Det nytter ikke noget, hvis du har noget i Arktis eller ude på havet, at du skal sende mennesker derud hele tiden for at skifte batterier. Den er uafhængig af mobilnetværk og elnetværk, og så har brugeren det inden for 25-30 sekunder. Der er sket noget, så ved de det. Men hvordan kan en satellit finde ud af det? Satellitten finder ikke ud af det. Det er vores enhed og vores teknologi, som vi har udviklet. Den er nede på jorden. Det er en lille enhed, du kan have i hånden, ligesom din mobiltelefon. Og den samler noget data, for eksempel lyden af en drone, eller sonaren på en ubåd, eller vibrationer i jorden fra noget, der er sprunget i luften. Det kan være noget sensordata. Det kan også være et menneske, der vil skrive en vigtig besked uden for mobilnetværket, fordi at man er bange for aflytning. Vores teknologi, den går jo bare direkte op til satellitten og direkte ned til brugeren. Hvem bygger så satellitten? Altså, hvem satellit er det? Det er forskellige operatører, vi samarbejder med. Vi er også i gang med at udvikle nogle satellitter for at gøre netværket lidt mere robust. Men er det en videreudvikling på det, I havde med undervisningen? Ja. Altså næste år, så kommer IRIS² jo forhåbentlig til at være testbart. IRIS² er den nye satellitkonstellation, der skal gøre EU sovereign og uafhængig af USA og alle andre. Hvad er så den største udfordring, I står for lige nu? Eller er det lige nu, hvor vi lige er landet i noget? Den største udfordring er jo nok, at halvdelen af ens marked er et eller andet sted med en burnerphone hele tiden, ikke? Altså, man kan ikke få fat i sine kunder nogle gange. Ja. Så er de væk i sådan 2 måneder. Eller så er de i Ukraine, og når de er i Ukraine, så har de ikke en almindelig telefon med, så har de en burnerphone med, og så må du vente, til de kommer hjem. Men til gengæld så er det ret spændende, så har du måske 3 droneselskaber som kunde, og de henvender sig alle 3 uden at kende til hinandens problemer, og har samme problem. Det er også spændende for mig som selskab. Det vil sige, så kan jeg lave et hyldeprodukt. Ja. Så det er noget, der virker for alle på en gang. Det er meget skalerbart med hyldeprodukter. Fordi det er det, vi laver nu, vi laver kun hyldeprodukter. Det vil sige, det er meget lidt, der skal laves om. Jeg afviger fra at bruge igen 3 år på udvikling af teknologi lige nu, når markedet er så volatilt, som det er. Forsvarsmarkedet har ikke tid til at vente 3 år på en løsning. Så der skal du have tilbudt det, du har lige nu, og det kan laves meget hurtigt om. Og der kan du også bedre skalere. Når først du har lavet et hyldeprodukt, så kan du meget nemmere kopiere det. Og så når du har pengene fra det produkt, så kan du så gå ud og udvikle noget, der koster 2 års udvikling igen. Men lige nu har jeg for mange kunder, stort et marked, der banker på døren for det, vi allerede har. Ja, så nu handler det bare om at producere det. Vi skal huske ikke at gøre det for længe, fordi om et halvt til et helt år skal vi også begynde at videreudvikle, fordi ellers så mister du om 2 år, så er der nogle andre, der har overtaget dit marked, fordi de har haft tid til at tænke. Ja, det er sådan lidt en balance.
Hvor håber du, at Chilex er om 10 år? Selskabet har en 60-80% markedsandel af det marked, vi opererer i, og har en børsnotering, løser rigtig mange problemer rundt omkring. Jeg har jo lige fået en ny kunde, som slet ikke har noget med forsvar at gøre. Det er faktisk alt det her med drikkevand i Danmark og trepartsløsning. Der har de brug for en teknologi, der kan skaleres nemt, som kan overvåge åer og vandmiljø, og hvor mange fisk er der her, og hvor kommer kvælstoffet fra, og er det fra den der gård, eller er det fra den her gård. Og der har jeg lige sendt et tilbud ud. Hvis det her, så bliver det min teknologi, der kommer til at hjælpe med at redde Danmarks drikkevand. Og det er også bare noget, jeg synes er vildt spændende. Og forhåbentlig en dag er der ikke krig mere, og så skal Chilex jo kunne løse de her problemer med biodiversitet og madmangel og vandmangel og education og Amazonas regnskov og spore isbjørne og måske åbne en fond. Jeg ved det ikke. Det er en god mål. Men jeg tror, du har været mest afgørende for, at du sidder, hvor du er i dag. Som kvinde vil jeg sige, at det har været rigtig afgørende, at der har været mænd omkring, som har været ligeglade med, om jeg har været kvinde. Som har kigget på det, jeg kunne lave, og set, hvad jeg kan producere, i stedet for at tænke på, at jeg var en kvinde. Fordi jeg vil sige, Alex, min medstifter, de prøvede at købe ham. Altså, de sagde, Alex, vi kan jo bare bruge din underskrift, vi behøver ikke Sheilas. Og de ringede også til mig og sagde, Sheila, vi behøver ikke Alex' underskrift. Du kan bare underskrive, så det er fint nok med bare en. Og der har I været loyale? Der var vi loyale over for hinanden. Og så har jeg været rigtig afhængig af nogle dygtige advokater, loyale partnere. Jeg vil sige, at gode mennesker, at det er de rigtige mennesker i dit netværk, har været rigtig vigtigt. Og ikke blive slået ud. Lad være med at tænke, bare fordi man har noget uheld, eller man har en dårlig oplevelse, at det er fordi, du er i gang med det forkerte. Det er måske faktisk, fordi du er i gang med det rigtige. Fejl, det er noget, man lærer af. Lad mig kigge på fejl som et nederlag. Se det mere som en opportunity to grow og blive stærkere. For jeg tror, der er mange, der kan blive slået ud. Der er også mange, der siger, ej, hvor er du sej, eller ej, hvor er du stærk. Jeg er ikke sej, jeg er ikke stærk. Jeg har en vision. Jeg har et mål. Du er ikke stærk, når du begynder at løbe. Hvis du har et mål om at kunne løbe i 20 minutter uden at stoppe, altså, det er ikke sådan, at du er stærk, fordi du opnår det. Nej, det er fordi, du havde et mål, at du opnår det. Du ser slutresultatet. Det er det, der driver dig videre, eller hvad? Så hvis du skulle give et godt råd til unge Sheila, eller til en ung person i dag, hvad vil du så sige? Mit råd til unge Sheila vil være med at lytte til nogle af de mennesker, der har sagt ting til dig i løbet af din opvækst, og i løbet af dine studier, og i løbet af din karriere. Selv i dag, jeg sad lige her før og fortalte, da alt det der skete for mig med en fjendtlig overtagelse, så troede jeg, det var, fordi jeg var en dårlig direktør. Det måtte jo betyde, at jeg var dårlig til det, jeg lavede, som man gerne ville af med mig. Hver gang sådan noget der skete i mit liv, så har jeg tænkt, hvad der er galt med mig. Der er intet galt med dig. Hvor jeg er nu, der kunne jeg have været for 10 år siden måske, hvis jeg ikke havde ladet mig gå på af de der ting. Hvis jeg ikke havde brugt 2 år på at overveje at være arkitekt, bare havde fortsat. Hvis jeg ikke havde læst genetik der i 2-3 år. Det var ikke det, jeg ville jo. Man skal bare gøre det, man har lyst til. Gør det, du synes er spændende. Selv hvis folk siger, det er der ikke nogen penge i den uddannelse. Men hvis du elsker det, så skal du nok kunne tjene penge på det. Hvor hvis du hader dit arbejde, og selvom du er uddannet advokat, kommer du ikke til at tjene penge på at være advokat. Just go for it. Den der bog, du læste, du var 3 år gammel, og hvis du ser dig selv være på månen, don't stop till you get there. Og så sagde min morfar altid til mig, Sheila, hvis du gerne vil lande på månen, så skal dit mål være at lande på stjernerne. Fordi så hvis du ikke når helt derhen, så er du stadig landet på månen. Så måske have en lidt større drøm, end man egentlig gerne vil have, og så ikke jantelov. Det er så ødelæggende for innovation. Tro, du er noget. Tro, du kan det. Der er ikke nogen andre, der tror på dig, hvis du ikke gør. Så skyklapper og væk med jantelov. Det er sådan. Ja, jeg tror, vi slutter af på det. Ja. Tak, fordi du gad at komme. I det her afsnit, der fik vi æren af at møde Sheila Christiansen, som har givet os lov til at komme helt tæt på. Også selvom, at det nogle gange godt kan blive lidt sårbart. Hun har delt sin personlige fortælling om livet som iværksætter i rumindustrien. I Afkørsel til Mælkevejen, der forsøger vi at blive klogere på de mennesker, der er med til at forme det danske rummiljø. Derfor er hvert interview et personligt portræt, fortalt gennem én gæsts egne erfaringer, refleksioner og perspektiver. Det betyder også, at episoderne ikke har til formål at belyse alle sider af én sag, eller rumme alle synspunkter, der knytter sig til den. Ambitionen er i stedet at give plads til det menneske, der sidder over for mikrofonen.
I næste og sidste episode, der møder vi Amalie Pernille Rasmussen fra ESA. Hun arbejder med strategisk foresight og planlægning, hvor hun forsøger at forstå de muligheder og udfordringer, der kan forme rumfarten mange år ud i fremtiden. Vi taler om, hvordan man planlægger for en fremtid, som ingen endnu kender, og hvorfor nogle af de vigtige beslutninger bliver truffet længe før, at vi kan se deres konsekvenser. Hvis du har lyst til at tage det næste skridt med ud på rejsen, så betyder et følg, en anmeldelse eller en anbefaling til en ven langt mere, end du måske lige går og tror. Det hjælper podcasten med at nå ud til flere og gør det lettere for mig at skabe endnu en sæson. Af hjertet, tak fordi du lytter med, og en stor tak til Thomas B. Tries Fonden for at gøre den her sæson mulig. Til Frederik Scharmer Mikkelsen for et lydunivers, der binder det hele sammen. Indtil næste gang, så følg med på sociale medier under Astroinitia eller Afkørsel til Mælkevejen. Her kan du få flere fortællinger om rumfart, forskning og menneskerne bag. Vi lyttes ved igen om et par uger.